Hej igen alle sammen. Jeg tænkte lige, jeg vil lave en video, hvor jeg viser det, jeg har været ude at købe i dag. Altså mit fyrværkeri part 1. Jeg vil bare gå i gang med at vise jer, hvad der er i kassen. Vi kan starte med de her 4-tommer raketter. Man får med gratis, hvis man køber for over 300 kroner. Der har jeg sådan 6 af dem, fordi jeg købte for 1800. Hvis jeg lige kan få den til at fokusere, der er 75 gram i sådan en. Og ja, de er lidt spøjs i år. Jeg ved ikke lige, hvad meningen er med det der. Men i hvert fald, så kan jeg lige prøve at vise jer, hvordan man monterer dem. Det er sådan et nyt kliksystem, AFAC kører med. Hvor du folder den ud her, og så trækker du den her ned, og så er den låst. Du kan ikke tage den her op igen. Ja, som I kan se, så har jeg gjort det ved et par af de andre. Næste jeg har købt er en 100 mm luftbombe fra AFAC. Med, hvad var det? 4 skud. 115 gram jam. Og det vil jeg sige er rimelig meget for. De kalder det et bomberør, men ja, det er jo en slags mine, hvor der ryger en masse skud op på en gang. Den glæder mig i hvert fald til at teste for jer. Så har jeg købt 2 salutbatterier. Og der synes jeg, at AFAC har været rimelig smarte, fordi at du må ikke lave salut uden effekt i Danmark. Men de her, de skyder så sådan noget glitter op, hvor der så efterfølgende er ren salut. Det synes jeg er en fed effekt. Og så har vi den her fætter her, som hedder Muren. En nyhed fra AFAC, jeg glæder mig til at prøve. Der er 100 hyl i midten, og 12 skud her og 12 skud på den anden side. Der er 300 gram krudt i, kan I se der. Og der er både guldbomber og salutter i. Den glæder mig meget til at prøve for jer. Og så tænkte jeg også lige, at jeg skulle have de her med. Sputnik, 3 pakker af dem. De er godt nok billige i år. 5 stykker for 29 kroner. Jeg havde dem også sidste år. De er ikke til at gå fejl af. Vi kan lige så en krudt i her. I hele pakken er der 80,5. I må lige selv regne ud, hvor meget det er værd. De er i hvert fald virkelig gode. Og så var jeg nødt til at gå ind til de her raketbatterier. Jeg synes, de er virkelig gode. Sidste år havde jeg 2 guldpalmer. Det her var det, der vil jeg prøve kaskadebatteriet. Og der er 203 gram krudt i. Hvilket er det for 16 skud. Altså, igen, jeg kan godt få noget, der er mere gram i. Jeg synes det er gode, den her. Og sådan her ser det altså ud i sig selv. Den velkendte kobberbund, eller plastikbund, som det er. 16 skuds batteri, 203 gram. Og ja, det her det er bare godt. De behøver ikke at være på i virkeligheden, det ser bare fancy ud. Jeg har valgt at købe et helt nyt Japan-batteri, som hedder Kamisu. Og jeg synes selv, at det nye design på batterierne er utrolig flot. Man kan sige, at der er heller ikke lagt skjul på, hvordan batteriet ser ud indeni. Det er altså store kaliber, det her, 30 mm. Og så har vi en masse romerlys her, som er i vinkel alle sammen. Der er 730 gram krudt i, og jeg forventer meget af det her batteri. Så har jeg købt det her Japan Powerbox med 76 skud. Det er et batteri, der har været på markedet i lang tid. Så det var sat ned fra 650 til 300. Og der er faktisk mere krudt i det end det andet. Det overrasker mig lidt. 782 gram. Det er altså noget af en heftig en. Helt klart til kl. 12. Så har jeg valgt at købe 10 af de velkendte Flying Pigs. Jeg synes, du får meget for pengene. 10 raketter for 250 kroner. Der er kun et par 20 gram i, men af en eller anden grund, så er de altså virkelig flotte, dem her. Helt klart ved at købe. Det var så første del af mit fyrværkeri. Jeg regner med, at jeg snart skal ud og have noget mere. Og der vil komme masser af test. Så I må meget gerne abonnere. Og hvis der er noget, I gerne vil se af det her, og det næste, der kommer, så må I meget gerne skrive det. Hej!